helt galt her nu, fordi det skulle jo længe være pumpet ned, og det stod jo oppe i en stor stråle derinde i pump rundt for bunden af. Prøv lige at slukke og pumpe. Ja, hvad her? Nej, der står kun noget her. Ja. Der står det i en stor stråle op der nu, ja. Og vandstand i kammer 1, 2 og 3, de står jo 30 cm for lav, jo. Fordi det går lige ind i pumpen og bliver pumpet ud, jo. Det er et boble ned op der. Ja. Og så, når man så kan sige, at her er film, og det er jo spændende.